Hey, altså, det er den Mandiel her, og velkommen tilbage til endnu en super fed video lige på min kanal. Oh, yeah. Baby, i dag spiller vi Roblox, vi spiller Pet Simulator, og der er flere, der har fortalt mig, at man kan løbe hurtigere, hvis man køber VIP. Så det vil jeg helt vildt gerne. Hvis der er en ting, jeg ikke synes, der er sjovt, så er det gå langsomt. Ja, jeg kan løbe hurtigere nu, mand. Fedt. Så tager jeg lige den der, ikke? Oh, yes. Vi har lige en slange, der lige skal arbejde lidt med sin speed der. Men jeg tænker, det er ikke noget problem for den slange der. Det bliver bare en kongeslange, altså. Og tag lige den der. Tag lige den der. Yeah. Yeah. Så er der bare lige moneter stille om Balias. Nu skal vi lige se, om der er nogle gode skattekister her. Jeg håber lidt, der er nogle vilde skattekister. Det vil altså være nice. Vi vil jo gerne ind i de sindssyge områder dernede. Det bliver fuldstændig... Det er helt cray-cray, altså. 20 millioner skal vi have for at komme ind i det næste område. Og det virker jo fuldstændig slukket oven i roen. Mange penge. Står du bare her og kigger, eller hvad? Hvorfor det? Skal du ikke have penge, eller hvad? Kom nu, vi skal have nogle flere penge, altså. Så tager vi nogle af de der penge, ikke? Så skal vi se, kan min pet opgraderes lige nu? Den her kan opgraderes. Den skal have mere agility. Yeah. Og Yeti'en, den skal også opgraderes. Meget mere agility på den der, altså 100 p. Jeg tænker, vi skal have et rigtig godt æg i dag. Et virkelig godt æg i dag. Hvis vi kan. Indjørning. Very nice. Electric slim. Den kan vi ikke opgradere nu. Okay. Så de står bare hernede og kampsveder for mig, de mønter her for mig. Og det er som det skal være, det kan vi godt lide. Det kan vi altså godt lide. Prøv at se dem. De er bare mega glade. De er mega glade, altså. Hvor er det fedt. Ej. Der fik vi så 200... Ja, jeg ved ikke, om vi fik 200.000. Deroppe i hvert fald, ikke? Godt. Hvorfor er der ikke nogen kister? Der skal der være sådan en stor kister, hvor der bare står... Tillykke, El. Du har nu vundet 17 trilliarder. Værsgo. Tag dig en par gifler eller sådan noget. Det synes jeg er den eneste rigtige måde at spille det her spil på. Det er den besked. Det var altså ikke meget, vi fik for den der. Hvorfor fik vi ikke noget for den? Kom nu, pets, mand. Vi skal være vildere. Hov, så gik du bare derind, eller hvad? Jeg skal da også herind. Jeg vil da også herind. Ja. Kan jeg ikke låne? Nå. Jeg troede bare lige, at man kunne sige, ja, jeg har masser af penge i banken. Den kan du bare tage. Og så når de går i banken, så finder du ud af, haha, Ellen har ikke nogen penge i banken. Han har brugt dem alle sammen på æg. Alle sammen på æg, simpelthen. Det er for dumt, det her. Du gik også derind nu. Det vil jeg også. Jeg vil også derind. Hvorfor må jeg ikke komme med? Så er det bare vild. Så er det bare vild fest, altså. Ingen må komme med. Ellen må ikke komme med i hvert fald. Agility på slangen, yes. Yeti, ikke noget nu. Ikke noget nu. Den er lidt 166. Næste gang, det er 250. Hold da om. Hold. Nå, den er lukket op for noget nu. Coin collection. Sindssygt lækkert, mand. Sindssygt lækkert. Det kan vi godt lide. Hvad level var du? 111. Så den er lukket op for, det er om et level. Hvad med den her? Hvad level er den? 75. Okay. Yeti, har du level 60 næste gang, du lukker op for noget? Tag lige de der mønter der. Kom så, mand. Vi skal have nogle vildere mønter, altså. Vi skal have masser af monetas. Masser af monetas, siger Alien bare. Oh yes. Der er alligevel 30.000 meter i den her, og vi får dobbelt op, fordi vi har købt den der for Robux, tror jeg. Det er altså bare lækker. Det må jeg sige. Kom her. Ja. Vi skal have det der, mand. Kom nu. Vi køber den der. Vi køber den ikke. Vi miner den. Helt her til dag rundt på gulvet. Men det er jo ikke noget nyt. Okay, kom så. Ja, yeah, 1,1 mil. Det er så fedt. Det vi skal have 3,7 mil eller sådan noget. For at få det næste æg. Lad os lige prøve at se. Er der noget, der gør, vi kan komme hurtigere i mål med det? Nej, vi har snart købt det hele. Eneste, vi ikke har købt her, det er den der 100 max bats. Den var ikke rent nødvendig. Vi har heller ikke købt den der. Den er vi ikke. Vi køber den her, venner. Hvad er det for en? Fire King. Vi køber Fire King. Vi skal prøve Fire King. Okay, den koster så 2800 Robux. Ah. Det er måske lige dyrt nok.
om Fire King. Jeg håber, at du er det bedste Fire King pet, jeg nogensinde har haft, fordi jeg har ikke råd til at købe andre pets snart. Du er mega dyr. Jeg ved ikke, hvad jeg troede, der stod. Jeg kiggede ikke ordentligt i hvert fald, det er helt sikkert. Men nu har jeg et Fire King pet, og det er jo også meget godt, kan man sige, hvis man vil have den slags. Om ikke andet, så er vi da blevet 2800 Robux fattigere. Og det er vel også okay, eller noget. Kan vi miste opgradere den? Lad os prøve at se her. Det kan vi da. Sådan her, den bliver fuldstændig OP, den her. Det kan vi godt lide. Yeah! Yeah! Og den her, det var ikke den, det var den her. Den burde være klar nu til noget mere coin collection. 100 p, mand. Nice. Den der, den skal op på, den er på 114. Hvem den her? Den burde, nej, der var en, der skulle op på level 60. Hvad den her? Nej, det var Yeti'en. Yeti'en er ikke på level 60 endnu. Okay. Tag lige den der, ikke? Samle lige den der for pappa, ikke? Han skal have masser af mønter. Altså, det går overhovedet ikke hurtigt nok, det der Fire King. Hjælper du overhovedet til, mand? Hjælper du overhovedet, Fire King? Hader, når du ikke hjælper, altså. Står bare der og glor. Koster mig 2800 Robux. Du skal da om nogen være op dit game lidt, ikke? Hvis du ikke skal blive til Fire King-suppe. Det tror jeg. Jeg tror snart, han bliver til Fire King-suppe, ham der. Kom nu ind i kampen, mand. Kom nu. Ej. Det kan ikke passe, du skal være så langsom. Upgrade. Ah, yeah. Fede mander. Vi har kun 1,4 millioner. Vi har kun 1,4 millioner. Vi skal have mange flere penge. Mange flere penge, mander. Det er utroligt. Der er aldrig nogen kister, når alle ender inde. Der er altid nogen, der lige er gået. Nu har jeg taget jeres kiste. Okay, lad os prøve at se. Der er nogle store møntebunker, de der. Hvor meget får vi ud af det? Vi har 1,5 lige nu. Lad os prøve at se. Når de miner den her, hvor mange monitors har vi så? Please, vær rigtig mange monitors. Det beder jeg altså om. 91.000 monitors. Oh yes, that's what I'm talking about. Den key skal vi have. Og så skal vi købe et sindssygt vildt æg. Sindssygt vildt æg, siger jeg bare. Det bliver altså godt. Det bliver godt. Oh, det kommer til at tage noget tid. Jeg tænker, mens vi venter på den her, så finder jeg lige nogle af jeres kommentarer fra sidst. Okay, mens vi venter på... Hey, du kan gå derind, gå derind. Du skal da ikke tage den her, mand. Det er aliens. Det er aliens monetas, det her. Men jeg har en historie her fra August Gaming Krav. Det er noget... Jeg tror ikke, man kan få et federe mellemnavn end gaming. Men lad os prøve at se her. Han skriver her en historie om mine dyr. Mine to marsvin kan godt lide at tisse, så nogle gange tisser de nogle lidt mærkelige steder. Min storebror kan ikke lide dyr, så en dag satte jeg en af mine marsvin på ham, og så tissede den. Håber, det bliver læst op i næste video. Den er læst op, August. Så har du bare lige tisset din storebror lige face, mand. Det ved jeg ikke, om de gjorde. Tisse på ham i hvert fald. Sindssygt løs, mand. Altså, der kom rigtig mange gode kommentarer. Lad os prøve at se her. Der er virkelig noget. Der er en her, jeg ved ikke om... Der står noget med et åbent vindue. Det tegner ikke godt. Men lad os læse den op alligevel. Det er fra Zero Gaming. Hej, DME. Jeg havde en kat for nogle år siden, og vinduet var åben. Så faldt den ned, og jeg bor i en lejlighed, og så brækkede den benene, og nu er den død. Åh, det er ked af at høre, Zero Gaming. Det er desværre noget, det der er lidt med... Katte kan overleve fald, har jeg hørt. Jeg ved ikke. Jeg har ikke testet min kat. Jeg tør ikke. Jeg bor på 4. Ja, men jeg tror ikke, du er den første. Du er nok heller ikke den sidste, det sker for, desværre. Det er så trist, når dyr, når der sker dem noget ondt, eller de dør, ikke? Jamen altså. Puha. Ja, vi tager lidt mere munter kommentarer fra Niklas Østergaard. Han har haft en dværghamster, den elsker at skide på sin mor. Hvad sker der for de der pølende dyr? Der må der være nogle kommentarer, som ikke er med pølende dyr. Lad os prøve at se her. Jonathan Bodin skriver, min storsøsters nye fugl er en rigtig Houdini. Hvis den vil ud af buret, så bryder den ud som en rigtig Houdini. Det er helt vanvittigt. Uanset hvad vi gør, så finder en ny vej ud af buret. Det er altså rimeligt. Det er sindssygt. Der er også en kommentar her fra Anja MC, som skriver, jeg har en hund, der hedder Kiki, og hun blev engang væk, og vi ledte næsten en hel dag efter hende. Men på et tidspunkt skulle min storebror have tøj på, og da han åbnede døren, så lå Kiki inde i skabet. Åh, det er typisk dyr, sådan noget. Det har jeg faktisk også prøvet med Ariel.
Maja, Viggo og Camilla, vi havde gået og ryddet lidt op, og jeg havde lagt noget tøj på plads i min skuffe, og så lige pludselig kiggede vi på hinanden. Vi havde ikke lige set Ejl et stykke tid. Og jeg kunne ikke forstå, hvor hun var. Vi synes ligesom, vi kunne høre noget, der krassede lidt en gang imellem, når vi kaldte på hende. Så er det fordi, hun var hoppet ned i min tøjskuffe, og så hun ligger dernede. Så lå hun bare kigge ned, når man åbnede skuffen, så bare miau, miau. Så lå hun bare kigge og hygge sig. Og jeg ved ikke lige, hvordan hun var kommet derned. Sådan lige et splitsekund, hvor man ikke havde kigget, men hun var hoppet ned. Ja, yeah, I don't know. Hey, der er nogen, der har skrevet, man kan trykke på de her hvide prikker, så går det hurtigere. Det vidste jeg slet ikke. Gør vi lige sådan her. Hold inde, premium. Trykker på den her. Så det er jo vildt, så man kan trykke på de her, så går det hurtigere. Det skulle da vist noget før, mand. Damn. Vi er næsten i mål med den her. Fedt. Jeg er fan. Stor, stor fan. Hvor mange monisters får alien? Lad os se. Please. Masser af monisters. Ja tak, siger alien bare. Der fik jeg altså lige 5, jeg lå på, hvad der 1,7 eller sådan noget. Altså, så har jeg næsten fået 4 millioner for det der. Det er altså vildt. Ved du hvad? Jeg skal over og købe mig et æg nu. Og jeg skal have det vildeste æg, jeg overhovedet kan få for 5 millioner. Det er sikkert ikke noget særligt vildt æg, men det er bedre end de andre æg, jeg har købt i hvert fald. Det bliver nok ikke bedre end Fire King. Fire King er jo sådan lidt et bæs der. Kan vi lige opgradere den til agility, mens vi er på vej tilbage til spawn for at købe nogle æg. Det er du blevet level 60 endnu, her Yeti, det er du. Du kan også få noget agility. Og ja, baby. Sådan der. Er der andre, der vi kan købe noget på nu? Man ved jo aldrig. Og jeg skal ikke have et nyt snake pet. Jeg har allerede 2. Og jeg har skiftet den ene ud allerede. Så ja. Lad os prøve at se her. Hvad for en tire er vi oppe på nu? Det må være tire 8. Tire 8. Lad os købe en af dem her. 3,7 millioner. Vi har fået Cherry Monkey. Er den god? Jeg ser faktisk rimelig god ud. Lad os se den, vi kan fjerne. Det den her måske. Put back. Så nu er slangen ikke relevant mere allerede. Damn. Okay. Så har vi Cherry Monkey. Sindssygt lækkert altså. Er der ikke lige nogle store kister, vi lige kan tage? Det ville være fedt. Men vi har Cherry Monkey. Det er da bare fedt. Kan I ikke alle sammen gå derover af? Vi skal lige have opgraderet Cherry Monkey sådan forholdsvis hurtigt. Det var allerede. Så har Cherry Monkey 4 point. Venter lige til vi kan give den en ordentlig skefuld. En ordentlig skefuld, venner. Altså det bliver så godt, hvis den lige kan få en ordentlig skefuld. Det må bare sige. Er det en panda? Er det en panda? Du har en panda. Hvor har du fået en panda fra? Jeg vil også have en panda. Skal jeg have en panda? Kan ikke passe, at jeg er den eneste, der går pandaløs rundt? Nå, men lad os prøve at se her. Hvis jeg nu gør sådan her, så kan jeg trykke på den hvide. Jeg vil faktisk gerne have alle mine pet til at hjælpe. Der. Trykker på den hvide her. Ja. Yeah. Fedt, mander. Det vidste jeg slet ikke. Eller, jeg kunne bare læse jeres kommentarer noget bedre. Fordi flere har skrevet det til mig. Den læser bare i går, åbenbart. Okay. Lad os se. I kan lige fjerne den mønt der. Så kan jeg pumpe min Cherry Monkey her. Så bliver han bare total pumper. Der bare kan løfte ting og sådan noget. Tænker jeg. Kan bare løfte alle mønter og bare lige putte noget lomme på mig. Det bliver sindssygt godt. Den er det 200 eller andet næste gang, kan noget. Okay. Tag den der. Yeah. Yeah. Så skal der altså bare mønter lige ned i fodret på alien, mand. Lige ned i fodret på mig. Er ikke fedt? Det bliver mega godt. Prøv at se her. Ja, så er vi over 2 millioner. Jeg er vild med det. Tag lige den der, ikke? Skal jeg lige hjælpe med at trykke på de hvide der? Det går faktisk markant hurtigere. Damn! Nu mangler vi altså bare nogle rigtig, rigtig gode ting herinde. Så skal vi bare spamme. Skal vi bare spamklikke den her. Ja. Yeah. Fedt, mander. Og så kan vi sikkert pumpe vores Cherry Monkey endnu mere. Ja, yeah, vi kan maxe den ud allerede. Var det fedt! Altså, så skal der have nogle flere af de her. Okay, der er faktisk kommet nogle store nogle af de her nu. Lad os lige hjælpe vores pets med dem. Aha. Smukt. Zoomer vi lidt ind, så bedre kan se, hvad der sker.
ved ikke, hvor meget hurtigere det går, men altså, man kan da i hvert fald trykke på de her. Prøv lige at se, mand. Nu er det faktisk pænt hurtigt. Hallo, I skal ikke stoppe. Bare fordi jeg måske lige trykker lidt forkert. Hallo. Ellen skal have monetas, mand. Jeg skal da købe æg og sådan noget. Fedt, mand. Prøv lige at se, mand. Så virker det helt godt. Men prøv lige på den derovre. Hvor mange monetas får vi ud af det her? Yes. Yes. Jeg kan godt lige tænke mig at få 300.000 for den her. Det kan jeg jo garanteret ikke. Det kan jeg jo garanteret ikke. Ej, det er for lidt. Jeg tror, det tal, der står, det er det, jeg kan gange med to. Jeg har burde få 60.000. Omtrent 60.000 for den her. Men kisten over, der fik jeg meget mere, end jeg lige gik på. Der fik jeg altså væsentligt mere end 60.000, det jeg gjorde, ikke? Jeg var ikke på 2,3. Og nu er jeg på 2,5. Det forstår jeg ikke helt. Jeg synes, det er rimelig cray-cray, altså. Åh, var det en fed kiste, der var derovre? Jeg vil også have en fed kiste! Jeg vil også have en fed kiste! Hvorfor får jeg ikke en fed kiste? Skal jeg da have, mand? Samle lige den der op. Fed. Er vi ved at kunne lave nogen op nu? 197, 44, Yeti, måske 80? Næh, 110 næste gang. Okay. Den her, når den bliver level 60, kan vi lave noget med den, ser det ud til. Og hvad er det, der er derovre? I don't know. Tag lige den der. Jeg synes ikke, der sker så meget her. Skal der have nogle flere ting, mand? Jeg har 17 pets, og jeg har ikke nok penge, og jeg skal have fede æg, og damn, altså. Jeg skal have mange flere fede ting nu. Det går for langsomt. Alien Gaming synes, det går for langsomt her. Nap lige den der, tak. Nap lige den. Yeah. Yeah, mand. Vildere, kom nu. Trykker lige på den der. Super duper. Spørgsmålet, får vi mere ud der? Når jeg trykker på den. Godt så sådan ud, ikke? Lad os lige prøve at tage den her. Kan jeg få 100.000 for den her, hvis jeg trykker godt nok? Jeg har 2,38. Ah, okay. Jeg fik forholdsvis meget for den. Væsentligt mere, end jeg sådan lige tænkte, vi kunne få for den. Men venner, jeg vil sige tusind tak, fordi I så med. Hvis I kunne tænke jer at se mere Pet Simulator, så kan I vise det super nemt ved at fyre et like og en sød kommentar. Så bliver jeg helt vildt glad. Og ja, yeah. Fortæl gerne, hvis I har købt nogle af de her premium pets, og hvad for nogle, der er jeres yndlings. Det kunne jeg godt tænke mig at vide. Ellers så ses vi bare næste gang. Hej, hej.